Okay. Den kemiske opbygning af hash. Hash har en OH-gruppe, som er et organisk molekyle. Opbygningen af THC påvirker vores cannabinol-receptorer i kroppen. Det er hjerneområderne hippocampus, lillehjernen og den frontale cortex, som påvirkes, da det indeholder cannabinolreceptorer. Hvordan hash påvirker hjernen? Bivirkninger ved at indtage hash sker, fordi stoffet THC, som findes i cannabis, går ind og påvirker neurontransmitteren anandamid og forstyrrer. Anandamid findes på aksoner i hjernen, hvor det sidder på spidsen i blære. Når man indtager hash, kommer der et elektrisk signal til hjernen, og blærerne sætter sig fast på væggen af neuronet. Dette frigiver anandamid til synapsen og bevæger sig igennem og videre til næste neuron. Når anandamid binder sig fast til receptorerne, der sidder i dendriterne i neuronet, sendes beskeden videre. Når beskeden er sendt videre, flyder anandamid tilbage til det oprindelige neuron, og det bliver genbrugt.